Sådan der. Christian, det bliver kedeligt for dem at se på. Husk nu på det. Se på sådan en noob, der render rundt, og ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg vil gerne tage... Shit! Nej, hvordan kunne du få mig der? Du ramte mig engang. Godt mødt, reaktiveret. 1-1. Jeg går bare, jeg så dig. Nej, Christian, det er jo, du hacker. For mig at se på sådan en noob som dig. Nå, ja. Nu ved du godt, hvor jeg er. Ja, jeg hørte det lige. Au. Mm. 2-2. For helvede, så var der sådan noget lort i vejen. Ej, GG. Hvor meget liv har du? Mega lidt. Mega lidt. Mega lidt. Nej! Nej! Hvad? Christian, jeg klarer mig dårligt, det ved du også godt. Ej, det gjorde jeg. Oh shit, man. Nej. What der er så derovre? For helvede, Christian. Nej! Jeg troede, at du troede. Mhm. Fuldstændig. Ej, what? What? Jeg sagde ej. Nå, ja, så fik jeg mig. Fuck, det var en pisse prøve. Nej. Ja. Skills. Ja. Ved du hvad, Christian, ved du hvad jeg tror det er? Jeg tror det er Silverlock, selvom du ikke er en rank. Så er der ikke noget, der hedder Silverlock for mig. Skills, jo. Ja. Ej, det er fedt, det var dig, Christian. Ej, shit. Hvad, Christian? Du streamer, gør du ikke? Jo. Jeg ved ikke, om der er nogen, der ser med. Okay, det var fail, jeg hoppede. Det gør jeg da altid. Ja, det ved jeg ikke, vi kan bare logge der. Nej, det er ikke. Det er mig, der rører. Og Christian, nu må du kunne røre dig, okay? Hvad? Det er fordi, jeg går rundt hele tiden. Men altså, det er jo Tierna, der rusher se til en anden. Så der spiller jo. Ej, det var så klamt, det var gemt der. What?
Hvad? Nå, jeg vandt bedst. BU3. Det er alt for i dag, YouTube. Vi ses. 1-0. Okay, ja, vi ses.